Hello YouTube! Hey there! Okay, today we're gonna do the makeup challenge. Where she's gonna do my makeup with Blindfolded. like this. Yeah, so that's gonna be fun. Let's get started. Okay. Jeg finder dit ansigt. Okay, we're gonna start now. Oh my god, this is gonna hurt. Jeg ved ikke, hvad er det? Eyeshadow. Oh no. Jeg ved ikke, hvilken farve det er. Okay, okay. Wait, hvor er den henne? You can't see very well. Eyeshadow. Oh my god, no. Kan ikke åbne den? I can't open it. Here you go. Hvor er min finger til det? Yeah. Hvor er den henne? No, den er ikke der. Oh. Det er virkelig lækkert. Oh my god. Hvad er det? Beautiful. Absolutely beautiful. Hvordan lukker man den igen? Oh my god. Oh my god. Åh nej. Jeg ved ikke, hvad din mund den er. Sorry. Jeg ved ikke, hvad det er. You! I got it in my mouth. Okay. Hvor blev den af? Man kan ikke engang se det. Jeg kan ikke lugte den, Nicoline. Oh no! Sorry, can I show it? She's got it colored. Oh, Jeg kan ikke åbne den jo. oh no, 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 no. There you go. Hvordan er den grøn? Det er det overhovedet rigtige, jeg bruger. Mm. Oh, det sprøjter over det hele. Undskyld. Det gør ikke noget. Hvor er jeg hen? Er det, jeg bruger nu? Er det Det er munden. Det kunne ikke så stille. I'm sorry. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Kan du se den? Mm-hmm. Det var låget. Det er låget. No. What the fuck? Hvor er dine øjne henne? Oh my gosh. Hvor er dit hoved? Du er nødt til at dreje dig. Jeg skal... Nej, så må jeg... Ramte næsten ikke. Nå. Er det dit øje? Har du lukket det øje? Mm. This is gonna be so much fun. Oh no. Oh my god. Jeg tør ikke kigge.
Det er fordi... Hvor er dit hoved henne? What? Yes. No! Må jeg godt? Yeah. Sikker? Er du sikker? Yeah. She's gonna use the waterproof makeup. Oh, I know. Okay. Jeg er altså lidt bange for at gøre det her. Jeg ved ikke, hvor dit øjne er. Jeg ved ikke, om jeg rammer. Okay. Hvad er det dit øje? Mm. Okay. Hvad? Hvor er det, når man lukker mig? Hvad er det? Åh, Gud. Det skal jeg jo. Oh no. Er det sådan noget? Ja. Er det din mund? Rammer jo din mund. I think you're so good at this. Hvor rammer jeg nu? Hvor er din næse? Oh no. Kan man se den? Oh my gosh. Oh my god. Lady. Oh, du spiller over det hele. Jamen, jeg kan ikke se noget! Okay. Oh my Kan du god. se den her? Ja. Tydeligt. Hvor blev den af? Der. Jeg ved. Jeg tør ikke se på dig. Hvad er det her? En pande. Rammer jeg dig i øjnene? Jeg har fornemmelsen, det er den grønne, jeg bruger. You finish? Ja. Okay. Nej! Nej! Oh no, no. Hvad er det, jeg laver? Så er der bare en pande. Nej! På din mund. Det var min næse. That was my nose. Det er din mund, det her. Nå, er det din mund? Hvad er det så? Are you finished? Alright. Okay, now I have to see what I've done to Nicoline. Yes! Oh my god! The lip gloss all over my face. The mascara. Some eyeshadow. På øjnene. And my white eyeliner. And yeah, the green one. I think I did good. Yeah. I think she did too. So That's it, guys. If you have an idea for a challenge we can do, write it in the comment box below. or send us a message. Subscribe, man. Send a tweet to us. Our Twitter will be below. Bye. Bye.